Kom så, load in, load in. Jeg vil have, du load in. Ja, der kom den. Nu siger den, vi er live. Ja. Lukker lige vinduet der. Skal ikke bruge til noget. Godt. Okay, er du klar nu? Det her blev gemt som en video, ikke? Ja. Så vi starter med en intro, der var... Ja. Okay, let's do this. 3, 2, 1... Hoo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 
the walls. Ja, det er så en helt normal livestream. Ja, ja. Jamen, det er en helt normal video, uden at være en helt normal video, fordi vi livestreamer. Så hvis, ja, hvis vi på et tidspunkt taler med folk, som ikke eksisterer, så... så ved vi hvorfor. Så eksisterer de rent faktisk, fordi I kan bare ikke se det, fordi der ikke er min chat op på skærmen, for det havde vi ikke tid til. Men vi har dog tilføjet én ting, og hvis det dukker op, så gør det lige her. Det er en follow-alerter, så den her besked dukker op, hver gang der er nogen, der følger os på Twitch. Og det burde I også gøre, fordi vi har sådan lidt i tanke om, at det kunne egentlig være sjovt at livestream lidt oftere. Mm. Der er en Loveland her, det lyder lovely. Okay, hvor mange spillere er den på? Det er kun os to. Indtil videre. Så når der kommer 5 spillere ind, så joiner vi grøn. Okay. Og allerede på grøn. Okay. Jeg venter bare. Så er der bare en video. Jeg fucking venter bare. Jeg venter bare. Jeg glæder mig nærmest til at redigere den video der. Hvor vi bare står og laver et dubstep beat, mens vi venter på, at det begynder. Nå. Okay, der er kun 2 spillere inde i nu, det kan godt være, at man skal overveje at finde en, der er lidt flere spillere i. Bare for at få det til at gå hurtigere. Skal vi gøre det? Nå! Der kom det! Grøn! Grøn er allerede fuld! Fuck, nej! Der er den ikke! Jeg spammer! Nej, det kunne jeg ikke. Jeg skal lige pege et sted hen, som ikke er jorden, så jeg kommer til at placere blokken ned. Grøn er allerede fuld. Jeg kommer til at sætte den ned på jorden. Ja, præcis. Kom så! Lad mig nu fucking komme ind! For så er det ikke til værd! Nu! Skal du... Sådan der! Du er allerede på det grønne hold, skriver det nu. Yeah! Jeg joinede den grå så hårdt. Aha, you know what it is. Det er grøn. Yeah. Uh-huh. Spiller vi en begynder. Spiller vi en begynder en 30 sekunder. Er du inde på streamen? Ja, det er jeg. Fedt nok. Jeg ved ikke, hvorfor jeg står oppe på min krop og min brystklasse, ja. Brystklasse? Ja, jeg går i 3. brystklasse. Fedt nok. Ja. Præcis. Præcis, det er det, jeg siger. Here we go. Så det er det Loveland, jeg har ingen anelse om, det handler om. Hvorfor er det ikke loaded ind for mig? Folk står bare og svæver i fucking ingenting for mig. Sådan der kom den. Okay, hvor er du henne? Du er derovre. Der er min hernede. Hvorfor er der intet, der loader ind for mig? Er der loaded ting ind? Okay, nu er der. Jeg begynder at tage noget træ, så. Jeg regner, at vi bruger vores taktik fra de andre. Ej, lad dog være! Du skal ikke gå ind fucking ind foran mig. Skal du med på det? Du skal fucking gå ind foran mig, din fucking lille fucking fuck. Lad os den fucking rule her, Bim. Fæk du den? Lykkes det? Hvad er det der? Det er diorite. Jeg skal lige huske på, at jeg er på 1,8, så der er bare anderledes blokke over det hele. Okay, 1, 2, 3. Jeg håber ikke, det er en af dem, der bare følger efter der for at stjæle ressourcer. Kan du huske dem på Skywars på MC-zone, der bare fulgte efter dig for at stjæle dine ressourcer?
Nå ja. Selvom de var på et eget hold. Det var virkelig fucking irriterende. Jeg kan se, du har lige brugt 300 år om at få 24 stykker jern, så jeg kunne lave noget rustning. Jamen, det synes jeg lige, jeg fortjener, fordi jeg er uden tvivl. Jo, wow! Hvad fanden var det? Jeg synes, det så var et kæmpe område med fyldt med ore og så videre. Der var, jeg har i hvert fald fået masser af jern her. jeg har også lige fundet noget jern, så det er dejligt. Hvad er det, miner, der tager skade? Ja, jeg miner der med et øjeblik. Er det dig, der tager skade, eller hvad? Jeg har ikke taget skade. Nå, der er nogle andre spillere nede, det er nok dem, jeg kan høre. Jeg kan bare høre ben, der brækker over det hele, så det er derfor. Ja. Præcis. Sådan der, og rundt her. Rundt her. Hvor meget flopping jern er. Du behøver sikkert jern mine, Rasmus. Jern. Jern mine. Det behøves du ikke, okay? Fordi... Og det var en fantastisk quote, det der, Mickey. Det behøves ikke at jerne mig ind. Så er der en, der tager noget jern. Ja, selvfølgelig. Okay, vi skal have 52 stykker jern. Er det ikke sådan for at få fuldt? Hvor meget har du? Jeg har 40. Okay, og jeg har 6. I en år. Jeg har 6 her. Jeg er lige ved at stjæle noget kul fra en fyr her. Jeg stjæler ikke fra, men det sidder i siden af væggen, og der er masser af det, så jeg er bare ved at tage noget af det. Må ikke 8 stykker er fint nok, så vi kan, det er i hvert fald nok til at smelte en stak af jern med, så... Oh, hej fyre, det var ikke meningen, at jeg ville hoppe hernede, det var meningen, at jeg skulle op. Sådan der. Og der var du, hej. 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 Smørte kan vi ikke bruge til så meget, kan vi det? Ikke uden æbler i hvert fald. Jeg går op, og begynder at smørte. Jeg har nok til fuld rustning. Ja, super. Jeg går op og hugger noget træ, så, fordi det skal vi virkelig bruge nu. Vi skal også bruge noget sten til, Ja, hvis du kan skaffe noget sten. Vi skal bare bruge blok i det store hele endelig. Så jeg tror, hvis du bruger noget træ til at kunne komme op i luften, og så miner noget sand til at kunne bygge sådan en lille kub. Ja, præcis. Hvad hedder det? Er det ikke 16 stykker? Eller er... Til hvad? 8-16, jo, det er 16. Hvad? Til to hvad? Hvad hedder det? Hvor mange blokke skal vi bruge til tre ovne? Til tre ovne, det er 24. Ja. Okay, så har jeg nok til det hele. Og jeg har en ovne her. Okay, så har vi fire ovne, når jeg kommer op. Okay. Jeg er hen ved, væggene ved at hugge birketræ ned. Det er et meget sjovt sted, det er. Det minder mig lidt om Plastikøen. Ah, ja, Plastikøen. Ja, den kan jeg godt huske, ikke? Jo, det var en rigtig sjov sted at lave, kan jeg huske, men det var bare sådan, at vi ikke fik så meget ud af det, fordi det ikke så ud, som om folk blev så underholdt af det. Det var så også samtidig med, at vi havde den der hate med, der bare dislikede hver eneste video, vi uploadede. Ja, det var forfærdeligt. Ja, forfærdeligt virkelig fremkaldet, men det var... Jeg synes, han, det var irriterende i hvert fald. Ja, han lykkedes da at komme ind og huden lidt, må man det sige, men så bandede vi ham, så kunne han jo ikke rigtig gøre noget mere. Han sagde, hvorfor fanden skal han se vores video, hvis han ikke kan lide den, siger det bare. Ja. Så er det sgu bedre at sørge for, at han ikke piner sig selv med at se dem. Mhm. Åh, jeg får mig til at tænke på Salami John. Åh. jeg husker Salami John. Han var fantastisk. Han var fantastisk dum. Ja. Han var bare perfekt. Hvad er det der? Nå, det er slaps. Jeg tror det var jernblokke. Så skulle jeg så sige, oh my god, hvis det der er jern der, så... Uha! Der var godt nok masse der. Er du lige mærket, at der er glowstone i jorden, så jeg tager lige lidt af det. Hvorfor det? Fordi det er rart at have noget at kigge med. Fordi det kan blive mørkt. Og skræmmende. Og så slipper du for, at du bliver nødt til at kramme mig. Det ved jeg, det kan du gerne slippe for. Okay, hvor lang tid har vi? Vi er stadigvæk 9 minutter, så det kører udmærket indtil videre. Tror, det skal man aldrig sige. Fuck. Ja, jeg tror lige, vi dødstemte os, Mickey. Beklager. Ja. Man skal aldrig sige, at det går godt. Det går super.
Man skal slet ikke nævne sig noget, hvordan ens tilstand er. Du skal ikke engang sige, at det går lidt dårligt, fordi så går det dårligt. Okay, jeg har hvis man siger, det går godt, så går det også bare dårligt. Ja, så kommer karma og siger, øj, det er blærerøv, det der. Det synes jeg ikke lige, du skal lave her. Nå, jeg har over en stakke træ nu, så det burde være fint. Det giver lidt mere end 4 stakke. 4 stakke og 12 stykker, vist. Efter hvad jeg kan regne ud. Okay, jeg er på toppen af det her lort her, og jeg ved ikke, hvad jeg lever heroppe. Jeg har prøvet at finde nogle skjulte kister. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg laver heroppe, men jeg ved, at jeg er ved at finde skjulte kister. Det var flot logik. Mika, han er fuld af god logik. Var der gode ting? Jeg fandt en ting. Yes! Har du flint en tinder? Jeg har ikke noget flint. Mad! Hvad? Hvad så mad? Mad? Okay, jeg synes, du sagde hvad? Som helt hvad? Har du ikke noget flint? Er du fuldkommen sindssyg kvindemenneske? Jeg tror det var sådan, du var ved at reagere eller sådan noget. Nå, jeg prøver lige at finde noget flint hurtigt, så siden du reagerer på den måde. Slap af. Det var der det her træ herover, der var en hule, var der ikke? Jeg kan jo ikke huske, at man så noget dernede, men nu går det ned og undersøger det. Se. Jeg skal bare bruge et enkelt stykke gravel, det er det hele. Og så skal jeg aldrig mere forstyrre det der sted. Men hvorfor er der kun lort på lort alle vejene? Er der ikke lort på lort? Der er endelig gode ting hernede, men det er ikke ting, jeg kan bruge til noget. Vi har allerede nok fucking kul og alt det her. Der er en kiste derovre. Er den blevet taget? Ja, der er den. Fuck. Du er fucked. Eller? Ja, det... Jeg synes ikke rigtigt, det går særlig godt for mig med at finde et stykke gravel. Hvad hedder det? Lad os bruge håndtag i stedet for, så... Ja. Det er ikke nær så hurtigt, men det fungerer. Og vi skal huske, når vi lægger til, skal det være nede i et hul, ikke ovenover et hul. For det var ligesom det, der, det var det, der dødstømte os i den sidste. Nu kan jeg ikke huske vejen op fra, nu bliver jeg nødt til at grave mig op. Typisk. Åh, skønt. Og vi kommer til at spille tiden på det igen. Hvor langt ned kom jeg? Bare så du ved det. Jeg er helt oppe i toppen af den her flopping bygning. Jamen, så må du komme ned igen. Jeg skal op, og du skal ned. Nej. Jo. Nej, jeg er bare meget tæt på døden. Okay. Nå, okay. Jamen, det bedste er dig, der har maden, så du burde kunne regenerere alligevel. Vi kan kun regenerere. Fordi vi har regenerering. Ja, det vil jeg. Men det kræver alligevel, at du har mere end to mad, eller hvad hedder det, at du har 8 mindst af de der madkøller der, lammekøller, før du kan regenerere, jo. Jeg fandt en gennem kiste her, men jeg kan ikke finde, der var den. Jeg fandt en tinder, en ovn, hvad er det, som fandt du flint en tinder? Ja. Super, okay, så behøver vi ikke at bekymre os om det længere. Nu skal jeg bare op herfra hurtigt, så jeg kan nå at få bygget sin fucking base. Fordi vi er kun 5 minutter tilbage, så det er sgu ikke særlig rart. Hov, jeg kan se dit navn. Eller var det dit navn? Jeg ved ikke, om det var dit navn, jeg så i hvert fald et navn. Mange ja, år. Det er mit navn. Åh, super, ja, godt. Det betyder, at jeg tager på overfladen nu. Bare byg det op. Skynd dig lidt. Ja, jeg prøver, men jeg kan faktisk ikke mine hurtigt, at mine filmikker ikke kan klare, altså. Okay, er det et fladt område der, hvor du er? Ja. Lige okay. Her, der kan du... Ja, fantastisk. Det er bare, så vi kan begynde at bygge, så snart det kommer op, du ved. Det er derfor. Oh. Sådan, vent, hvad er det her? Nå, det er uld. Hej. Hej. Jeg har fundet et eller andet. Ja, det kan jeg se. Hvad fanden er det her? Nå, det var bare det hernede under hele tiden. Der er allerede nogen, der har taget stedet til det ude til. Jeg tror, der var en kiste eller sådan noget. Nå, det var det. Prøv lige, vi kan jo gemme os hernede. Ja.
Nå oh, ja, okay, de kører kravene, så... Ja, de... Okay, det var ikke særlig flat herinde, ser det ud til. Skal vi prøve at komme op i tårnet og så bygge det ud fra der, eller...? Vi har ikke så meget tid, så lad os gøre det. Ja. Kan vi komme herop? Medmindre du har blokke. Der, hvis vi kan komme derop, så er der en stige, der fører opad. Har du blokke til at bygge det op med? Det ser sådan ud. Hej. Der er en stige, der fører op til. Ja, jeg har været her. Okay. Så vi går bare herop, og så bygger vi en base ud herfra. Der er en vej længere op. Det var der fra den her hul. Okay. Der. Så hvis du bygger det op først, tager jeg den der, og så kan jeg bare bygge op igennem her. Ah, sådan der. Wow! Xivo 14. Thank you. Eller tak for follow. Velkommen til os. Velkommen til Sækker 64. Follow. Ja, det var herinde jeg var. Så du skal bare herop. Ja. Så jeg tænker, hvis vi nu bare bygger ud herfra, og så laver en platform her. Vi skal ikke sådan bygge på toppen af den her, tror jeg. Det bliver lidt dårligt, men sådan... Hvorfor? Fordi så kan folk bygge herop, uden at vi lægger mærke til det. Det er bedre det at have en platform sådan uden over den. Vi er virkelig spildt. Så bygger sådan helt op på toppen? Jamen det ved jeg godt, men det bliver stadigvæk svært. Altså så kan folk både bygge op ad siden af slottet, og så kan de, hvad hedder det... Også bygge op sådan nedenunder os og så videre. Jeg tror det er bedre det, hvis vi gør det på den her måde her. I et øjeblik. Og nu er der meget vand her omkring, det er ikke særlig godt. Der er alt for meget vand på den her bane. Men hvis nu bygger os ud her til siden, og så bygger vi en platform herude. Jeg tror, det er en bedre taktik. Så lad mig lige lave en masse af det her. Okay. Så vi skal skynde os lidt, tage det ud til. Kan du ikke sådan fjerne den der? Sådan begynde at grave den derude fra? Okay, lige en tand større. Sådan der. Nu så jeg ikke noget sand i den her bane her, så jeg har ikke noget sand på mig. Så vi må lige lave vores hegntræk fra tidligere. Så gør det på bunden, lige ude siden, der var det ikke til så meget nytte, synes jeg. Nej, det var bare for, at man kunne kigge ud nogle steder, du ved. Eventuelt bruge ovnen og så videre som kanter, så vi ikke spiller så mange blokke. Okay, det blev så ikke til. Lige meget. Lige en ekstra kant, tror jeg. Så er det jo smart ved det. Du behøver sikkert bygge derude. Ja, det ved jeg godt, men jeg vil bare gerne have plads til at gå rundt på her. Jeg ved ikke, sådan at placere hjørner, hvilket er en dårlig idé, fordi det spilder blokke, men fuck it. Det er for sent, du er ikke til at springe efter den. Okay, der er et minut. Du bliver nødt til at rykke dig lidt til siden, Mickey. Jamen, jeg er i gang med at lige fylde. Jamen, det kan jeg se. Oh fuck. Der og der. Luft i luft, velkommen til streamen. Godt at se dig. Hvordan har du det? Jeg kan godt lide at være ved at sige det på engelsk hver gang, fordi jeg livestreamer selv på engelsk. Hvad hedder det? Så skal vi have et hul. Nej, vi venter og ser, hvornår vi venter lige til, at vi har vægge og så videre. Men hvordan har du det, luft i luft? Velkommen til. Godt at se dig. Sådan der, og... Er det tre blokke høje, vi tager den? Det er det vel. Ja. Og så husk at tage. Ja, ja. Har du noget træ på dig? ja. Åh, kan jeg ikke lige få to pinde? Jo. Jeg har faktisk to pinde i det her, så behøver jeg ikke engang at lave noget. Det okay, ved jeg har det svært til dig. Super. Okay, jeg skal lige være i stand til at placere noget herop. En mere, og så skal jeg lave nogle slabs. Sådan der. Og nu er væggene faldet, kan jeg se, for nu dør folk bare på rad og række i chatten. Det er let nok at se, hvornår væggene falder, når folk bare bliver slagtet. Okay, der er en chestplate til dig. Mange tak. Og jeg skal lige have et svært, så jeg er klar til kamp. Til dig. Super. Var det dig, der lavede sådan en wuff lyd? Sådan en wuff? Ja, det... Nej, lige meget. Jeg tror bare, jeg hørte synet. Det var i hvert fald ikke en lyd, jeg hører fra Minecraft. Det lyder som, når du svinger en pind hurtigt, du ved, den laver sådan en wuff. Lyder som en hund. Åh, det der wuff. Ja. Wuff.
Ligesom en lyssfære. Det var nok noget af det sjoveste med en pind. Pind, da man var yngre. Det var, når man kunne lege Star Wars med en pind, fordi det bare lød som en lyssfære, når det svang den hurtigt. Ja, hurtigt. Men det gør filmerne også, når man bliver ramt af den. Ja. Det var så bonusen mig gætter på, det var jeg altid sådan, jeg var meget alene sådan på min gamle skole, mest af alt fordi jeg valgte at være det, fordi det kunne jeg godt lide, alle andre grund. Okay, du må ikke lige bakke bagud lige nu, okay? Mm. Jeg havde nogle jerntrammer, så vi kan kigge ned. Sådan der, så har vi en base. Der er en hjemsteg. Super. Du havde en masse mad, havde du ikke? Jo. Kan jeg lige få noget af det også, fordi jeg har ikke noget? Der. Bare tag det, så smid den i ovnen. Okay. Der var det. Tak for maden. Hold da. Jeg skal bare have en hjelm. Vent, er det en spiller? Ja, der er en spiller nedenunder os. Okay, Lad os se, hvordan er han tænkt sig at komme herop? Muller Rosenlund, tak for follow, velkommen til. Han er ikke nede under os lige nu. Eller jo, der er en lige nede under os nu, men han er slet andet. Han er ved at bygge sig op herovre lige nede. Nej, han var på vej op på den måde. Er der ikke nogen spillere nede under? Hvad gør vi nu? Ikke lige nu. Vi bliver nødt til at vente. Der er en, der er tæt på. Jeg tror, han er ved at bygge sig op af tårnet, du ved. Ja, han er derovre. Vi har ikke noget at skyde ham ned med. Jeg har ikke noget at kaste med. Han er oven over os. Vent, jeg har en idé! Jeg spliefer ham! Fuck! De her internals dyr, vi er døde. Vi fucking stinker til det her spil. Okay, jeg finder lige afsted igen, fordi det var en sådan... Jeg havde noget, jeg kan se, hvordan de ser ud. Og det... Jeg mener, det var ham der, var det ikke? Døde en af dem? Ja, han døde ham, der dræbte os. Han hoppede ned, og så døde han. GG. Sådan der. Har jeg noget, jeg kan skrive GG? Nå, whatever. Lad os tage en omgang mere, skal vi? Ja. Okay, jeg skal lige have dig over i den samme som mig. Sådan der. Og så skal jeg lige overfinde en. Beklager lærken, der er mange spillere her. Det er godt, at jeg kan slå dem fra, men det gider jeg ikke til. Jeg er en, der har lidt flere personer i den start. Der er en med 8 der, det er nok meget godt. Okay, hvad tager vi? Grøn eller rød eller... Blå den her gang. Blå. Jeg er nu på blåt hold. Godt, det er jeg også. Super, det var meget lettere end før. Okay, og det går også meget hurtigt nu. Det er en god idé at vælge folk, eller vælge server, der har en lille smule mennesker på et tempelbundet at sætte ud til. Wow, har bare svævende mennesker alle vejen. Lægger en lille smule lignende det med personerne. Ja, mennesker lige lægger det. Okay, skal vi prøve at finde på en ny taktik? Jo, skal vi prøve at grave sådan langt ned og lave sådan en... Ja, helt ned i bunden. Ja, lave sådan en underjordisk base den her gang. Det prøver vi den her gang. Ja, så vi skaffede hurtige ressourcer fra luften, og så, eller fra overfladen hedder det, ikke fra luften. Vi suger bare alle ilten ud af luften, så alle andre bliver kvalt. Okay, så vi skal bare hurtigt have fundet nogle ressourcer. Udstyr, ja. Skaff nu mad over for de kister der. Ja. Du skal bare dobbeltklikke på ting, så får du dem alle sammen samlet. Det ved jeg godt. Åh, der er noget koldt der, den sådan. Nå, det var der ikke okay lige meget. Sådan der, jeg har det. Crafting table. Nej, crafting table. Sådan der. Vi er klar. Okay, har du noget træ? Nej, ikke endnu. Det er det, vi skal skaffe derop. Så lad os tage en stribe af det her med os. Så jeg tager lige en stribe af siden her. Ja. Hvor meget tror du, vi skal bruge? Nok. Nok. Bare tage så meget du kan. Jeg tager lige en stribe her til begyndelse, og så prøver vi at finde vejen op igen, du ved, og så kan vi tage træet, der ligger deroppe. Der er jo de der træer på toppen der. Og så er der også hytten med ting i.
Hyggehytte, psykehytte. Au! Mine ben. Du bliver regenereret. Ja, det ved jeg godt, men stadigvæk, altså. Det, man knækker sig lige lidt, lidt benene, du ved. Snapshot, tak for follow, velkommen til. Velkommen til. Klar, jeg skal lige lære at tale igen, du ved. Jeg fandt den, jeg fandt sådan til kisten. Åh, super, er du oppe, eller hvad? Ja. Allerede? Hvor fanden kom du op henne? En hul. Ja, men jeg ved ikke lige, hvor det hul er henne. Det ved jeg heller ikke. Fuck. Jeg fandt en chestplate, noget mad. Kunne det være her? Jeg fandt det, tror jeg. Måske. Okay, jeg har alting, hvad vi kan få fra overfladen. Okay. Meget over, så skal du bare ned nu. Åh, der er udgangen, ser det ud til. Jeg skal lige have noget træ med. Ja. Og det er murene, det der. Ah, jeg siger. Det var bare en mur, jeg fandt det. Ah, der var udgangen. Og du burde være her omkring, tror jeg. Hvor her omkring? Ja, jeg fandt lige TNT-kisten. Ja. Hej Andreas, velkommen til. Godt at se dig. Andreas, han. Ja. Det er god gamle Yvonne. Godt Yvonne, det er godt at høre fra dig igen. Sidder nu bare der og spiller Minecraft igen. Ja. Ja, det gør vi. Okay, jeg har masser af træ, så lad os bare smutte derned. Okay, jeg snupper lige melonerne her og noget at spise, du ved. Selvom jeg allerede har meget for de kiste der, men det er bare lidt ekstra, du ved. Bare for en god smag. Okay, hvor blev du af? Hvorfor? Jeg var sådan halvt gået ned i undergrunden. Halvt. Jamen jeg ved... Et hul lige ved siden af nærmest. Jeg kan ikke se dig. Du forsvandt før jeg hele tiden så, hvor du var henne. Jeg så bare, du stod ved farmen, så tog jeg noget fra farmen, og så var du væk igen. Jeg kommer lige op af hullet. Jeg står henne ved farmen. Wow, du er lige gået forbi det hul. Ja, men jeg kunne ikke se det fucking hul fra den vinkel der. Jeg ved ikke andre laver end at spille computer. Nej. Ja, pas på, du ikke dør, før spillet begynder. Sådan det pinligste ved det hele. Okay. Pinligste måde, du kan dø på, det er, før spillet begynder. Ja. Eller bygge en skybase, og så dø uden bue. Ja, mens du bygger den, eller sådan noget det. Okay, vi skal bare komme så langt. Så langt. Ja, det skal vi. Vi skal så langt. Så vi skal bare nedad. Hvad hedder det? Vi skal lige have en sting pickaxe. Ja. Jeg tager lige noget jord, så vi kan dække det op, så det ligner, at det bare er en væg. Hvad hedder det? Har vi ikke noget jern? Jeg har et enkelt stykke her. Ellers så har jeg ikke noget. Morfilen... Hør, der var en, der døde i... Døde før spillet begyndte, det kan jeg se. Thrall died in lava. Thrillmaster died in lava. Ikke fail, noob. Han fejlede hele tiden til at være noob. Så ved man, at man fejler. Au. Tomb of the Fallen King. Har du fundet noget jern? Nej, jeg tror det hele blev taget. Det er ikke særlig godt. 10 minutter til månen falder. Vi har sådan okay god tid, men alligevel ikke. Vi har lidt tid til at kigge. Det er ikke engang en fuld det der. Men jeg tror, vi er rimelig fortabte med en hånd, i hvert fald når det kommer til den del. Hvor meget jern har vi? Jeg har et stykke. Er der ikke noget heroppe? Jo, der er noget heroppe. Okay, super. Vi skal lige have blokeret det der, jeg har noget jord. Jeg sagde, vi lige skulle have blokeret det der, jeg har noget jord. Tæt på det nærmest lige. Men jeg gemmer lidt... der er en kiste derovre. Jeg gemmer lavaen, fordi vi skal have en lavaspand, tror jeg. Fordi vi har ikke særlig meget jern, så det er bedre, det er. Ja, vi er. Der er masse flint og masse gunpowder. Nogle fjer. Tag gunpowder, siger det. Vi kan lave pile, hvis vi er... det kan vi faktisk. Vi kan lave bue og pile. Miki, kan du rykke de cam lidt nedover? Hvad? Det er Andreas, der spørger, om du kan rykke de cam lidt ned, fordi du står og tykker i kanten igen. Du står og gagger. Gagger kanten. Sådan der, eller hvad? Jeg tror både du...
Jeg tror, der har allerede med at sidde for lavt ned og så rykke dit cam for højt op samtidig. Dårlig kombi. Sådan er det, var bedre. Hvor fanden blev du nu af? Gik du ned igen, eller gik du op? Jeg gik op. Prøv lidt tige stille, prøv lidt tige stille. Hurtigt. Jeg tige stille. Sådan der. Det er bare fordi mit head... Frøs Mikke der. Nej, det gjorde han ikke. Er du der? Hallo? Ja. Okay, super. Ja. Det ligner bare, at du frøs et øjeblik, så jeg skulle lige være sikker. Mit internet, det ryger sådan lidt. Ja, det ryger sådan lidt pot en gang imellem. Okay, hvor meget jern fik du der? Der er jern her, der er jern her. Okay, super. Fordi vi skal til at have lavet noget. Har du noget sten? Eller nok til en ovn? Jeg har en blok. Jeg synes, det er sjovt. Det, når vi skal bygge en skybase, så det første vi gør, det er at gå ned og samle så mange ressourcer som overhovedet muligt. Og så når vi skal bygge en underjordisk, så går vi op og samler alle de ressourcer derop. Ja, præcis. Okay, kan du ikke lige skynde at lave en ovn? Jeg har kun én blok. Altså, fucking skaff blok, altså. Det er jo den eneste med en pickaxe i øjeblikket. Hvorfor laver du ikke en pickaxe, så? Fordi du har en. Her fucking sten. Tak. Du er der. Jeg sagde sten. Okay, sådan der, og sådan der. Kan du så ikke lige lægge, hvad er det, bare to stykker jern derinde, så jeg kan få lavet mig en lavaspand. Fordi det tror jeg, det bliver vores bedste våben i øjeblikket. Skal jeg lave to, en til at svær, eller er det for meget, tror du? Du tager bare en lavaspand. Okay, så laver vi en lavaspand. Og så har jeg noget. Jeg har et stykke der. Nej, du skal ikke tage det. Jamen, jeg har tre stykker nu. Jamen, jeg skal bruge det. Jamen, så må du vente. Der kommer et stykke lige der for helvede. Dansker. Nu mangler jeg mit flint. Så giver jeg dig et fucking stykke flint, man. Der. Og så vær med at brugte dig, altså. Det er svært ikke at brugte sig. Det må du kraftdame nok sige, når man er sammen med en som dig. Jeg lyder som Ole Testrup der. Hvad fanden tror jeg, I laver? Du bliver en afhængig af Click & Heroes, så afhængig af dig selv. Afhængig af dig selv? Ja. Og det er lidt som mig, jeg er blevet afhængig af... fanden af Dead Space. Jeg spillede helt vildt meget her på det seneste. Nå, jeg skal lige have lavet mig et svær. Skal jeg lave to jernsvær? Ja, gør det. Jeg kan godt lide, at du har sat et andet crafting table, når jeg har sat et crafting table her. GG. GG. Du får lige den der. Og så laver jeg lige nogle bue. Ja, nogle buer til jer, så har jeg... så laver jeg lige nogle bue. Så laver jeg lige nogle bue, og sporer noget danmarksk. Sådan der. Nå, det var hyggeligt. Det lød bare nej. Det lød bare nej. Det er du helt ret i, det lød bare nej. Okay, vi kan få en bue og 16 pile til hver. Vi er bare professionelle danmarksbrugere, Miki. Det er det, vi er. Og der røg nogle pile dernede, men dem kan du lige snuppe. Eller så snupper jeg den, siden du er langsom i det. Hvad? Pile. Pile. Du er ikke meget sjov med en bue, når du ikke kan bruge den til at skyde med. Hvor meget jern havde du? En bue. Det er smidt ind i ovnen. Okay, så er vi kun 6 stykker. Det kan vi ikke rigtig bruge til noget lige nu. Vi skal bruge 2 stykker mere, før jeg får lavet rustning ud af det. Bare noget af det. Jeg kører sgu ikke rigtig for os i den her... Hvad hedder det? Let's play? Eller ikke let's play? Der er 4 minutter tilbage. Vi kan godt nå det. Wow! Jesus. Hvor er det? Fortsat du ned, eller hvad? Det bliver med at forsvinde fra mig, nemlig. Jeg vil gerne... Jeg er her. Åh, oh, godt. Hej. Hej. Altså ikke bare ved at være tid, at vi går nedad, så... Fordi ellers så når vi ikke at forskjule os før, at... Jo, så...
finde et sted, hvor vi kan gemme os. Okay. Det skal være et sted, hvor der er sådan lidt langt væk, men stadigvæk er, ikke er synligt. Ja, som vi kan skjule os under. Her? Ja, under gravelen for eksempel. Hvis vi lige tager en jordblok her og sådan noget... tager lige noget gravel her fra bunden. Skønt. Okay, det er øjeblik, jeg har brug for... Jeg kommer. Hvordan kan vi dække til? Sådan her. Pas på. Og så skal vi lige til siden... Nå nej, vent, det kan vi ikke engang. I sprog den Danmarks gode. Ja, det gør vi. Jeg har noget gravel her. Ja, men gravel falder ned. Så pas på. Gravel falder ned. Jamen, det gør jeg. Nej, så er jeg fanget os. Fucking lort. Så gør vi. Oh, vent. Jeg kan smadre de her blokke. Stå stille. Jeg kan smadre blokkene ved siden af os. Okay. Nej. Jeg kan ikke ramme den. Bevægede du dig? Hvad? Hvor nu? Jeg kan ikke. Jeg kan ikke ramme den. Skab. Jeg kan ikke engang til blokke. Prøv lige at sætte dig ud igen. Jeg kan ikke komme længere ud i hjørnet. Det eneste jeg kan gøre nu, det er at smide lava over os begge to. Og der er så bare fanget her, så må jeg håbe, der er nogen, der kommer og fri os. Men... er det risikabelt nok at sætte et stykke TNT lige ved siden af os, så eksploderer den? Jeg tror godt, vi kan gøre det. Men det kan vi ikke nu. Det kan vi først, når der er fucking PvP til, jo. Ved du hvad, vi er rimelig dødstumme lige nu. Okay, men prøv at gå over hjørnet. Jeg er fuldstændig over hjørnet. Nej, et andet hjørne. Højre hjørne. Okay, prøv at slå ind mod hjørnet. Fordi så er din skulder ikke... For helvede, hvorfor kan man ikke gøre en skid? Lort af Minecraft! Velkommen til sidde fast i et hul simulator 2015, altså. Hvad hedder det? Prøv lige at passe på. Jeg kan ikke passe på, når jeg er nede i et fucking hul. Gå derover. Jeg kan ikke komme længere herover. Sidde og stykke til te. Hvad skal der ske ved Splash? Splash, det skal fortsætte. Og der er sommerferie snart med andre ord, så kan vi fortsætte det der. Nogle gange i hvert fald. Prøv lige at gå over dit hjørne igen. Det er andet hjørne på vej. Sådan der. Og så flyt dit hoved. Jeg kan ikke flytte mit hoved mere end det. Det er fucking lige stort, uanset hvad for en vinkel jeg har det fra. Prøv at flytte din krop sådan, så du kigger derovre. Sådan. Ja, det hjælper ikke. Lidt længere. Så kig ind mod din venstre. Sådan der. Okay. Kan du ikke prøve at skrive help, please? We are stuck. If our blue member... Det kommer ind. Nej. Help. Help. Ja, det kører sgu rigtig godt, det her. How? We are stuck. In a hole. Nu er væggene faldet. Well, det betyder da, at du kan placere TNT nu. Så han synes, vi slår os ihjel i forsøget, men kan du jo prøve at smide din... Bench, tak for follow, velkommen til. Kan du prøve at smide din pickaxe på jorden et øjeblik, eller smide den ind i hullet eller sådan noget, så jeg kan prøve at samle det op. Tak. Okay. Så nu prøver jeg bare at se, om vi kan finde nogle steder, hvor jeg kan mine. Men jeg er rimelig sikker på, at vi bare klemmer sammen herovre. Er du helt over i hjørnet? Ja. Okay. Så vi har nogle... Help! Ha! Der var jo en! Help! Please!
Yes! Yes! What, one more... Yeah! Thanks. Det var lidt af en omgang. Aldrig mere, please. Åh. Åh, giver os jern. Okay, vi skal... Vi fik 4 stykker. Ja, det er altså godt. Okay, lad os lige udvide hullet hernede, så. Så vi ikke ender ikke få mig til at lave idéer. Just saying. Ja, hashtag dværgenhåndsvægner. Hashtag dværgen skal ikke udføre idéer. Ej, det er for langt hashtag. Hashtag lol. Jeg har sagt hashtag... Nej. Ja, okay, hey. Okay, det du også. Sådan der. Okay, så bare grav nedad. Ja, super. Jeg mangler en pickaxe. Ja, det er rigtigt. Du kan lige få sådan en der. Kan du noget at lave noget? Jeg mangler blokke. Jeg fandt mere jern. Godt. Kun et enkelt stykke godt nok, men mere jern. Jeg fik 10 stykker her. Kan du ikke give mig et stykke kops nu? Jeg har givet dig. Ajak. Nej. Hashtag fuck dværgen. Nå, okay. Jamen, hvem skrev det? Det er bedre, Andreas. Ja, du Andreas. Ved, det betyder bare, at Andreas godt kan lide dig, Miki. Nej, det er rigtigt, det, men... Ja, men Andreas, confirmed, sådan... confirmed Yvonne er til dværge. Hvad hedder det? Hvis du får mit jern... Ja, ubedigt. Som ikke behøver sig om kisten. Okay, lad os bare komme ned. Ja. Okay, så hvordan... er det bare sådan, ligesom vi gjorde på M-sæsonen, vi bare sagde duk, eller hvad? Ja. Okay, så kom med her. Rettelse, fuck Yvonne. Ja, fandt den der, og den der. Og hvis du så træder derover, godt. Og så gør vi bare sådan her. NBGaming.dk, velkommen til. Mickey! Nej! På en måde vidste jeg lidt, det var TNT, vi ville dø af. Men jeg troede lidt, det var på grund af dig, vi ville dø af det. Det var ikke mig, der sagde. Nej, det ved jeg godt. Det var også det, jeg sagde. Jeg troede, det var dig, vi ville være blevet dræbt af TNT med. Ikke en anden person, men sådan var det åbenbart ikke. Nå, det skete altså. Nå, lad os, skal vi tage en sidste omgang, eller hvad? Det kan godt lide noget, før vi skal til at afslutte. Er du der? Ja, jeg er der. Hej Chris, og velkommen til. Hvordan har du det i dag? Ja, så er en runde om hjemme, så... Velkommen til, Chris, og tak for followet. Hvad er der en anden væv her? Hvad hedder det? Lad os bare komme ud, så hurtigt afsted. Okay, så en, der har en god person. Det er for mange, det der. Der er en med 6, er det bedre. In the jungle, the mighty jungle. Okay, hurtig grøn. Allerede fuldt. Blå. Jeg er på blå. Jeg er også på blå. Godt. Nej, vent. Blåt er allerede fuldt. Hvad fanden? Nå, det betyder, at jeg skal til at spamme jo. Okay. Spammer vi da bare. Spammer vi, det er ikke noget problem. Det er slet ikke noget problem. Det er bare ikke tjerne. Det var irriterende, at man skal gøre det her, for fanden. Er det fuld for fanden også? Kom nu bare! Jamen! Okay, så har jeg en idé. Vi kører bare vores normale stil. Det er bare... Op i luften. Ja, op i luften. Få en bue. Prøv at få en bue i hvert fald. Nej, jeg er stadigvæk ikke en del af blå. Stadigvæk ikke en del af blå. Det er virkelig ikke en del af blå. Hvorfor står Link og knalder mig? Jeg ved godt, du er en ikonisk spilperson, eller spilkarakter fra igennem tiden, Link, men det betyder altså ikke, at hvis du er bagbåret, så er det at se det bare.
Hey, vil du med for et eventyr? Til mit soveværelse. Hvorfor fanden gav jeg ikke mig en Twitter? Og ikke engang nok spiller jeg ind til, at spillet gider gå i gang alligevel. Jeg vil bare komme på plads og hold. Hvem er rådsiden? Allerede fugle. Gul. Grøn. Allerede fugle. Blå. Allerede fugle. Jeg fortsat bare på blå. Oh, jeg er på blå hold nu! Yeah! Er du også på blå hold? Mm. Super. Åh, lige tid. Spil begynder om 30 sekunder. Så den er også hos. Nå. Blot styre. Ved du hvad, Mikki? Ah, Foxy. Ved du hvad det her betyder, Mikki? Nej. Det betyder, at jeg skal have en skægmotorbåd. Sådan der. Så gør du bare helt okay. Hey, step, sag. Åh, det er en original. Det er en original bane. Åh, er det? Åh, ja, det er det sgu da. Punch, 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 punch. Bombe. Sådan der. Okay, jeg håber du fik meget af det der, for det gjorde jeg ikke. Jeg fik filmen nede med. Wow. Jeg fik snore, så det er udmærket. Okay, så er det... Det er vel bare... Det er bare luftbase, vi går efter, Oda Vaz. Ja, ja. Okay. Ja, det hvad hedder det? Du samler noget træ, så laver du en pickaxe, så giver du den til mig, så mens kan du samle noget ressourcer, så kan vi lave noget lort. Okay. Ej, jeg kan ikke engang bruge andre folks fucking crafting table. Hvad er det for en tis, altså? Skjulte kister, der kan jeg huske, der var en her. Honey, you... Okay. Der var ikke noget der. Hvor er du henne? Jeg var nede i en af de skjulte steder der, men problemet er bare, at der var der blevet taget. Jeg er nede i en sø lige i øjeblikket. Nej, en sø. Hold da op, jeg har fundet et guldæble. Åh, super. Men det der er noget udmærket begyndelse. Er almindeligt. Er det almindeligt guld? Jeg er lige bag dig forresten. Hej. Hej. Var det den der du fandt den i? Det gætter jeg. Ja. Pickaxe sagde du. Så lad os jeg er gang med at lave en pickaxe. Okay. Så laver jeg da bare... Du allerede er for dårlig til det. Jamen jeg er også i gang her altså. Jeg har lige lavet en. Ja, det vil jeg også have sagt. Værsgo, du bad om en pik. En træpik. Nå, du har lavet en. Ja, det sagde jeg. Lol. Lyt dog til mig. Du er ligesom min mor. Hun lytter heller aldrig. Ja, min mor, hun lytter ikke, og hun er blind. Og ja, hun er ikke rigtig blind, men hun kan ikke. Hun kunne stå med en pistol mellem øjnene, ikke? Der er en, der kunne stå med en pistol mellem øjnene på øjnene, og hvis man så råbte, mor på spor, han har en pistol mellem øjnene på dig. Hvor, vil han så sige. Nej, hvilken. Ej, men hun virker nærmest så blind, at hun knap nok ville kunne lægge mærke til en fucking elefant, selvom hun kun stod 20 cm fra hendes ansigt. Slap dog af, man. Ej, nogle gange føles det altså sådan, tro mig. Det er fordi, du ikke er nok sammen med hende. Du ved, du er der kun, når hun er, og så spiller hun venlig. Spiller? Ja. Jamen, du ser altså en helt anden side af folks forældre, når du er sammen med dem en af dagen. Hvad hedder du? Hvor er du henne? Jeg er oppe på overfladen side, det er hullegravet. Jeg vil have taget noget træ. Jeg mangler crafting tapen. Så laver der crafting table. Der er tre alle. Jamen, jeg gad ikke at lave den lille toilet efter. Sur røv mig øre. Ja, det er sur lort. Det er rigtig venskab, når man kan stå og kalde en anden for grumme ting. Og man egentlig ikke tager det ved hjertet, er det ikke? Mm. Okay, jeg finder... noget. Du finder noget. Det er godt. Ja. Dig der. Find noget. Dig derovre. Lav noget. Dig der, vi skal bruge noget. Det lyder meget effektivt. Ja, præcis. Det er sådan, hvad er det, fabrikker og så videre,
ordner deres ting på, du ved. Det er sådan, dig der, lav noget, vi skal bruge noget, så dig, vi sætter lige dig til at lave et eller andet. Jeg ved ikke helt, men lav noget. Lav noget ud over det, som du normalt laver. Spil pæk, okay. Jeg har fundet en mine. Jamen det lyder da godt. Er der noget interessant i den mine så? Der er lianer, der prøver at slå mig ihjel. Nå, er der sådan en ny mod til Minecraft, eller en ny opdatering? Okay. Ja, den nye opdatering, den kalder Rasmus til at tage dig sammen, mand. Der er ikke kommet nogen nye opdatering endnu. Nej, indkommende lige burde komme snart, siger den, og den skulle efter sigende være en kæmpe opdatering. Men på grund af Microsoft ejer Minecraft nu, så er det ikke givet nogen snapshots ud, hvilket er ret irriterende. Det er kun smugkig, som Dinnerbone har lagt ud på Twitter, man har set. Men det ser ud til, at man kan bruge to hænder nu. Hænder. Hvis du forstår sådan en lille en. Nej, Rasmus, bare nej. Men det er ikke sådan, du kan bruge to svær på en gang. Du kan sagtens holde to svær på en gang, men du kan kun skade med det ene. Men til gengæld så er blokeringen blevet fjernet fra Minecraft, eller fra sværene. Nej. Så mit gæt er, at de to hænder nok betyder, at der nu kommer skjolde i Minecraft. Det håber jeg da. Det er så godt nok været lidt idiotisk. Just saying. Yeah. Nej, min jern. Hvor meget jern har vi? Præcis. Nok. Nej, vi har ikke nok. Er du 11 nede? Stykker. Er du hernede? Ja, det er. Eller det er, var du så? Jeg fandt en jordskælv. Okay, men det du gør, der er noget interessant dernede så, udover bare at være et jordskælv. 11 stykker jern. Ja, det er vel altid en god begyndelse. Og alle mulige mennesker. Du åbenbart spilder sit liv ned i et hul. Jeg gætter på, at det er, hvordan mine taler om. Hvor der er sgu da en kiste derinde. Er der? Ja. Hvad er der i den? Det ved jeg ikke. Jeg er ikke kommet ind til den nu. Den er bag sådan 9 lidt... 9 minutter ind, så murene falder. Okay, så vi skal meget snart op og få bygget den base der. Det er altid det, vi sådan står i mange for. Der er en flint, en tinder, en span og noget cobweb og andet ubrugeligt. Jeg har noget TNT. Lidt TNT. Okay, det er godt. Jeg fandt også noget jern, det må jeg hellere lige tage. Man tror, jeg skal til at lave fucking pickaxe og så alt det der fis der. Sådan der. Og... den der. Den der. Ah, min nakke. Strukken er løs. Hvad hedder det? Jeg kravler op nu. Okay. Super. Jeg kommer op, så snart jeg har det her jern her i min besiddelse. I mine kolde hænder. Nej. I mine kolde jerngreb. Mine fingre, de er bare varme efter... ja. Kan vide munden. Kan jeg vide, hvorfor? Det er lidt sjovt at tæt på kuldedudes og mænd og hønses minder om hinanden. Men det er i hvert fald sjovt i begge dele. Jeg synes den bedste, det er mænd og høns. Ja, det var ret god. Nå. Ja, jeg tror, lige mænd og høns, der er det sådan lige i begyndelsen. Det er jo nærmest det første, man hører, når man ser filmen, jo. Det er bare det der. Okay, kommer du op? Jeg er oppe, jeg ved ikke, hvor du er henne. Jeg er oppe i toppen af det næsthøjeste træ. Det ved jeg sikkert lige, hvor jeg er henne af. Jeg kan se dit navn. Jamen, der. Kig op. Til højre. Jamen, min chunks ikke loaded så langt for helvede. Og der er du. Der er du. Ja. Hvad? Jeg kommer. Hvordan kom du derop? Nå, på den måde. Nej, ikke på den måde. Hvordan kom du derop? Der var sådan et andet træ med lianer. Du byggede op, gjorde du ikke? Nej, der var sådan et træ med lianer. Og så byggede jeg op.
No. Jeg så bare den her pæl her. Jeg var kommet op af selve træstammen derfra, men hej. Okay, lad os begynde at bygge ud herfra, så jeg tænker, det er nok igen. Hvor mange blokke har du kaldet til at bygge op? Jeg har 3,5 stak her. Okay, så 32 blokke op. Ja, så du får lige den der, så du også kan komme med op. Jeg har 32 blokke her. Nå, okay. Jamen, lad os bygge 32 blokke op, så. Ej, simpel næste. Okay, vi kan ikke sætte speed på her. Nej, det kan vi ikke. Okay, vi er der snart. Der. Og sådan her. Det er rigtig okay, højt op, det her. Det vil i hvert fald slå folk ihjel, det her. Crafting table. Som væg. Furnace, ja. Som væg. Super. Og så spiller vi. Så spiller vi. Okay. Hvad hedder det? Hvem tager en af guldæblet? Behold du det. Det er dig, der fandt det, så det er dig, der ejer det, tænker jeg. YOLO swag bitches, smider lige mit weed rundt. Weed til alle, make it rain med, with that weed. Smoke weed every day. Don't do a bang. Jeg kan huske, det var noget af det, jeg synes var sjovt at lave i Horror Week montagen. Det var smoke weed every day delen. Smoke weed every day, bit of bit. Det er min slaps, det vil jeg gøre, men jeg er for dårlig til at lave slaps. Så det gør jeg ikke, som du nok kan se. Prøv til lige ved taget, fordi der har jeg planer. Jeg har de specielle planer. Okay, jeg har tværs dig. Hvorfor kan jeg ikke placere blokke? Er det byggehøjden, eller hvad? Er det? Det er bare byggehøjden for... Ja, så kan de jo ikke komme over os. Det er du sgu da egentlig ret i, men til gengæld så kan vi heller ikke beskytte os som sådan. Det er lige meget. Eller for den anden side, vi kan gøre sådan her. Nej, det kan vi sgu da ikke engang. Det er lige meget, Rasmus. Okay, hvor er det vores del, der er henne? Del? Der, hvor vi bygger os op fra. Der var det. Så laver vi lige sådan en minibunker her. Der. Og den der laver en minibunker ud af det her. Sådan der. Godt. Så er der beskyttelse. Ikke fantastisk beskyttelse, men beskyttelse. Okay. Ja, super. Så er vi her. Og vi kan gøre til. Jeg har en spand mælk. Det er meget godt. Gætter jeg på. Det ved jeg ikke. Nå. Der er en skjult kiste der. Hvad? Nå, vi kan ikke nå... Så der er en eller anden idiot, der bygger op til os. Ja, det kan jeg se. Hvad fanden laver du her? Nå, det er åbenbart Scientist Hottedew der. Nå, jeg sætter lige join us. Ja, det undrer mig ikke. Han ved sikkert ikke, hvad han selv skal lave, så han dukker bare op her. Vi har fået blokke. Jamen, det er vel altid noget. Ikke fordi vi rigtig kan bruge dem til noget lige nu, men de er her. Skal man være idiotisk og bare så lige smadre blokken under ham? Nej, okay. Det er lidt ondt. Lidt ondt. Leon Danmark. Nå, Leanmark. Velkommen til. Havde du TNT, sagde du? Ja, jeg havde TNT. Okay, jeg har noget andet tændt med her nemlig. Yeah! Så hvis du vil komme med over hjørnet, så er vi ikke kommet til at give det samme. Kom med. Jeg har TNT. Nå, han har også noget andet tændt med, kan jeg se. Har du eventuelt... Jeg har noget jern. Ja, har du noget at bygge? Jeg har 12 stykker. Så laver vi noget... Hvad kan vi få ud af det? Vi kan få et par bukser og en hjelm. Ja, det er nok det bedste. Siden jeg har et gyldent æble, så får du bukserne. Mange tak. Hvis du lige går ned i det hul. Ned i hul. Ja. Lige grisen, tak for follow, velkommen til. Grisen. Kan du ikke lige gå længere
til? Herover. Ja. Okay, jeg kan så ikke sætte den blok. Hvad laver du? Bare sådan, så du ikke, så han ikke tager den. Nå, okay. Værsgo. Okay, så er vi ved at være der? Tror jeg, vi er. Ja, sådan nogenlunde. Vi kan holde udkig. Jeg tager lidt glas vand. Sådan der. Nice. Jeg føler mig skræmmet lidt tørstig. Ja, det kan jeg forstå. Der er lige XP til deling her. Hold da. Højja. Højja. Hvad laver du? Smider mit brød væk. Okay. Jeg vil nok have sagt, det ville måske være en god idé at smide på folk, der er ved at bygge op nede under os. Jamen, vi kan jo ikke. Jamen, det kunne skubbe nyder over eller sådan noget, jo. Jamen, fordi så de bygger jo altid ud, udenom og så op, og så bygger de indover. Men de kan jo ikke bygge indover, så de kan kun gøre én ting. Og det, det er bygget op for siden, han står der. Se jeg intet. Hvilken falder om det? Se, jeg ser ikke, noget. Jeg kan ikke se bunden af træerne, min render distance er ikke lang nok. Så slår den render distance ud. Okay, men altså jeg lover, at det bliver godt af det. Går jeg op på short, det tror jeg det er højeste, jeg kan sætte på og stabe. Hvad hedder det? Der er nogen, der er gået ind på midten, der er ikke nogen spiller rundt omkring. Okay, jamen, så står jeg bare og venter her, for nu kan jeg godt se bunden. Og jeg har mange frames. Jeg har 16, det er ikke fantastisk, men det er okay. Har du en økse? En økse? Jeg kan lave en økse. Okay, så gør det. Skal jeg lave en økse? Ja, så kan vi hurtigt smadre hul, og så sætte den til, og så smadre hele. Jeg har en økse nu. Skal du bruge den? Nej, okay. Det er bedre, hvis vi sådan samarbejder. Ja, og du har også noget andet til TNT med? Selv. Super! Oh. Okay, så nu venter vi bare. Playing the waiting game. Hvor jeg lige skulle lave noget mere hegn. Præcis. Sing in the shower. La-da-di-la-da-do-la-da-da. Uha, det blev lige pludselig til en robotstemme. Det blev til en dubstep. Dubstep remix. La-da-di-da-da-da-da-da. Kan man falde? Det kan man, men kan jo falde igennem her, Rasmus. Ja, med midten, ja. Så pas på. Hvis han faldt igennem, jeg vil grine så meget. Nå. Tror du, de overhovedet kan se os? Det ved jeg ikke. Det må vi finde ud af, altså. Der. Har du noget, man kan lave pile ud af? Jeg har pile. Nå, okay. Hvor mange? 25. Har du også noget at affyre med? Nej. Så laver jeg lige en bue til dig, så. Åh, tak. Skal du også have en, eller? Ja, det kan jeg godt. Jeg er nok til at gøre det, så det gør jeg bare. Der, og bue. Hvis du lige... Åh, ja, du skal også lige bruge en bue, kan du ikke? Hvad skal jeg? Hvis du lige splitter pilene derop. Bad mig i pile. Vi ses, Andreas. Er det sjovt? Sådan der. Se, har jeg noget andet, jeg skal sådan lige skal bruge 6 eller noget, okay. Okay. Så nu venter vi egentlig bare igen. Hey, vores medspiller. Der er det noget. Hvis den er blå, så er det. Jamen, der er bare det, jeg kan ikke sige navnet. Åh, han faldt ned igennem ham der. Gjorde han? Han faldt ned igennem og landede på platformen nedenunder der. Åh. Fanden er det, de er blå. Jeg glemte lige at skulle grine. Det var så de sjovt, at jeg glemte blå, det. Eller? Jeg kan ikke se det herfra. De er for langt væk. Okay, det er en med en rød hat. Ja, det er de blå. De ja, blå. De er blå. Jeg tjekker det lige. Den, der klarer sig dårligste øjeblik, det er... Det er grøn. Rød klarer sig okay. Jeg prøver at skyde en pil random. Det, jeg vil helst gerne have, at du gemmer det. Nå, der kan vi stå længe, ser det ud til. Nå, hvad har du så lavet i dag?
Jamen, jeg har siddet og spillet spil. Jeg har spillet nogle af de Steam-spil, jeg købte på salget der. Jeg spurgte ikke selv falde ned. Jeg spillede så lidt Dead Space og Borderlands 1. Så har jeg været det skydespil, som jeg i dag sætter ud til. Jeg synes, det er nederen. Der er ikke nogen spillere, der kommer op til os. Ja, lige pludselig keder man sig. Normalt er det sådan mega sjovt at lave en skybase, så sådan nu. Ja. Jeg ved, om det er, fordi vi er så højt op, der ingen der kan se os. Du ved, jeg kunne jo ikke se bunden af træerne, der var dernede. Så i teorien ville jeg heller ikke kunne se, hvis der var nogen heroppe, hvis jeg stod nede, ved, nede på græsset. Hvad hedder det? Kan vi skyde igennem her? Ja. Hvis en spiller kan falde igennem, så kan vi også falde igennem. Oh shit. Jeg ser intet. Var der bare mig, eller så jeg to spillere dernede? Det ved jeg ikke, om du gjorde. Jeg synes, jeg så en spiller, men så fandt jeg ud af, at det var bare mig, der spillede på skærmen. Og så var der en lille plet. Du ved. Okay, der var ikke nogen spillere. Det er jo rigtig, rigtig sjovt her, hva'? Nå, hvad har du så lavet i weekenden? Lidt det samme som fortalt, jeg havde lavet i dag. Er det fordi, du ikke har spurgt på mig nu? Bare sådan lige. Hvad har du så lavet i weekenden? Ja, jeg har spillet rullehockey. Lækker. Jeg skal slå ham i numsen, og så han lige røg ud over kanten. Super. Det, okay. Det var så fantastisk, siger han. Det var simpelthen så fantastisk. Kæft, det var bare sindssygt sygt. Ja. Så 1, 2, 3. Sådan der. Og, come on. Skal vi ikke bare gå derned for sjov, så? Eller affyre et eller andet for sjov, eller sådan noget. Så er vi bord og stol. Nå, ja. Ej, kan du ikke lige lave en stol til ham også? Bop! Ja, så venter vi. Ja. Spil kort. Jeg vandt. Jeg kan godt lide, at du vandt, selvom jeg fik dine ting. Jeg satte så... 6 cocoa beans. Og 3 for... Come on. Yay. Og stik redstone. Jeg satte så... 64 stykker bone. 64? Havde du seriøst en stak af... Ja. 3 stykker seeds. Fantastisk. Jeg kan godt være, at man bare skulle gå ned og bare gå rampage, altså, for det er sindssygt kedeligt. Det er mega sjovt, altså. Jeg har så lidt lyst til at prøve at YOLO ned den der pøl dernede. Så YOLO dernede? Så ender jeg bare op med den laboratoriedværv, der er blevet radioaktiv, lavet af en kylling, ser det ud som om. Før jeg gør det, så kan det godt være, at jeg lige skulle have det rundt mine ting. Så du får lige det her. Det er sådan de vigtige ting, jeg har. Der er også lige den der. Ja, vent. Nå, en nukse. Okay, er du klar? Okay, ja. Hvad? Døde du? Vandet var ikke dybt nok. Jeg prøvede at ramme 2 blok, men jeg ramte 1 blokken, så splatte det ud alligevel. Okay. Spectator. Enable night vision, ja tak. Enable auto teleport. Hide spectators. Enable always flying. Okay, det ved jeg ikke, hvad det gør. Fart 3. Ej. Og teleporter til Miki. Hej. Og I blev beskudt efter. Der er en grøn, der er på vej hen til jer. Han løber rundt på en mur lige nu. Han hopper over trækronerne. Han er på vej hen til jer. Vent til han bygger op. Han har sat ild til træet.
Ild til træet. Ja, ild til træet. Ej, han sætter ild til sig selv også. Haha! Ja, han prøver at skyde efter jer nu. Au! Han har vist meget godt. Den der ild, der kommer til at sprede sig ret meget, ser det ud til. Og dog. Jeg mister godt, de har fjernet den der sindssyge ild. Nå, krise, det er han blevet skudt ned, ser det ud til. Så du er en af dværge nu, Miki. Seriøst, blev han... Han blev skudt ned, splatter ud mod jorden. Det lignede, ja, han hoppede til en start, men så blev han skudt. Åh, hvor er han? Han er over i det andet hjørne. Dernede. Åh, hoj. Åh, hoj. Jeg tror, han skal komme til dig. For at, du skal komme til ham. Jeg tror, det er sådan lidt ubrugeligt at skyde pile efter ham lige nu. Jeg tror, vi skal vente. Okay, han begynder at bygge op til dig nu. Du kan smide en TNT-blok lige ned i ansigtet på ham, eller sådan noget, tror jeg. Nej, han er lige blokeret. Han laver en blokeringsteknik. Du kan smide en fucking TNT. Du skal smide en ovenpå hans hoved, jo. Hvor filen er han her? Nej, her. En blok længere frem. En blok længere frem. Jamen, jeg kan ikke sætte nogen der. Ja, gør det. Nej, det missede. Fuck, han er tæt på. Okay. Sæt en TNT-blok. Yes. Yes, han blev nødt til at løbe. Yes, han falder. Han faldt. Han døde. Ja. Åh, fantastisk. Fantastisk. Åh, det var intens, det der. Jeg var virkelig bange, det her. Ja, det var jeg der også. Det var fantastisk. Hvor det giver en god følelse, det her. At slå folk ihjel giver en god følelse. Det var sådan, du ikke har, eller har lidt svært ved at gå ned og tage hans ting, fordi der ligger jo jernudstyr og så videre her. Skal jeg prøve? Du kan godt prøve, men det er... Jeg kan lige prøve at undersøge området og se, om der er nogen andre. Hvor er de andre henne? Men hold da, det var vildt, det der. Jeg tror, de er nået et stykke væk. Lige et øjeblik. Jeg kan lige prøve at teleportere. Det er hold. Okay, der er to, der timer sætter ud til. Ja, det er for blåt, er det ikke? Ja, det er for rødt, det her. Også for blå. Se. Kalle Johansson, tak for followet, velkommen til. Det var ham, der var sammen. Så har vi en anden grønner herovre. De to sidste blå, de er inde på midten, så du... Det er ene dig mod to hold fra hver sit team. Spørg bare lige, prøver de at dræbe mig, eller hvad? Lige er blå og lige blå. Nej, de prøver at... Nej, de prøver ikke at slå det helt. Det er to blå, eller tre blå mod to røde i øjeblikket. Og tak for followet, André, og sådan nogle tal, beklager. Jeg glemte lige at sige det før. Hvad hedder det? Gav du ikke bukserne til mig? Nej, det gjorde jeg vist ikke. Ups. Var du nede og hente hans ting, eller? Skal jeg prøve? Det gætter jeg på, altså. Jo, lov. Ja. Oh. Det ligger oven på en af de pæle, han byggede. Du burde nok kunne se ting sådan glitchende. Der er sådan nogle spredte ting lidt hister her. Hans brødplader er svære osv. ligger her. Hvor er det henne? Det er lige nede under. Der er også noget mad, og der er nogle fire charges. Jeg tror også noget af det her var ham der Chrissy. Der er en gift potion herovre. Hvor er det? Jeg kan huske, Chrissy sagde, han havde en gift potion. Du skal lidt bagud, før du kan få den. Okay, så du er rimelig givet op lige nu endelig. Det er rimelig godt. Det kan godt være, at du bare skulle til at finde folk, så... Skal vi Hvor er de andre henne? Skal jeg sådan TP give koordinater, skal vi... Der er det blå, ser det ud til. Hvor er de blå henne? Lige bag dig. Hvad? Nej, jeg er blå, for hjælp. Åh, wow. Idiot. Nej, du er fjende.
Den kiste er allerede blevet taget. Alle de her kister er med, den er nok blevet taget, kunne I forestille mig. Jeg ved, om der er et eller andet under det her springvand her. Åh, oh, der var en, der døde der. Det vil sige, der er en rød tilbage nu. Baby. Den her runde er faktisk blevet meget spændende og god. Ja, det var så lidt kedeligt i en begyndelse. Okay, ham, den sidste røde ind i et jordskælv ved sted. Hvilket jordskælv? Jamen det er jo lige det, fordi det er jo den samme bane på hver halvdel. Jeg kan give dig koordinater, hvis du har lyst til det, men det er sådan lidt snyd. Gør okay, det. Så gør vi det. Det er x er 800, eller minus 850. Og nu gik han lidt igen. Og det var på vej hen. Du skal ikke lige helt regne med det. Han er i gang med mine eller sådan noget. 850. Ja, så minus 850. Ja. Okay, og er han på vej tilbage? Okay, jeg bliver nødt til at føre dig andet sted hen. Det er minus 843 i stedet for. Og hvad er... Sæt det minus 215. Hvad? Minus 215. 215, sådan længere herovre. Det er dit navn er deroppe. Jeg synes, det er så et navn. Et blot navn. Nå. Han er på vej op til overfladen, tror jeg. Han bygger, eller graver i hvert fald opad. Åh, hvor fanden blev den af? Nå, der var han, det var fordi det lagde lidt. Ja, han er på vej op til overfladen, så han er der omkring de koordinater. Og han er så lige så stille på vej op. Han har fuld jern sat ud, så med intet er fortryllet, så det bliver lige kamp mellem jer to. Okay, han er på vej op nu. Åh, han bliver angrebet af ham, den anden blå. Hvem vinder? Åh, blå vandt! Ja! Yes, baby. Vi fik faktisk en sejr. Ja. Og vi kunne i teorien begge to have været i live, hvis ikke jeg er jordlovet. Ja. Men en af os var i live, det er nok til at tælle som sejr. Med andre ord, det tog bare en livestream for os at vinde vores for en gang skyld. Yeah. Super. Ja. Yeah. Jeg har fået 250 coins for at vinde. Fantastisk. Nå, men vi kan ikke nå mere, så tak fordi I gad se den her livestream. Den rører på vores YouTube-kanal også. 4664 Game. I skal bare gå derop. Der er også et link ned i beskrivelsen til jer, der ser streamen. Så tak fordi I gav os med. Se senere, dværggrise. Og for sikkert dværggrisdag.